jeg, og nu kommer jeg. Det ser jeg i når. Hvad kan jeg betjene herskerbærne med? I sommer solen den hvide hest bag alperrosernes blå. Hvor muntert fuglene synger, der glemmer du alt hvad der tynger. Har fejret solen sin bryllupsfest med denne dejlige jord. Så blå, så blå er himlen kun, hver gang du rækker mig din mund. Og din røde kind røber samme sin som de blå og alvorlige øjne. Hvordan går det til, at min datter og denne skurk, denne sjove? Han har hverken nogen skurk eller nogen sjove, han er sød. Nu skal jeg sige dig en ting. Du skal aldeles ikke sige mig noget, men nu skal jeg sige dig noget. Jeg elsker Sigismund. Jo, jeg gør, basta. Og så kan du sige, hvad du vil. Man kan vel ikke høre for, at man har charme. Og rent magnetisk drager frøkner og så fru. Ikke noget særligt. Blot fortæller kejseren af vores vej. Kejseren? Kejser Franz Josef. Han vil bo her i den hvide hest. Hvorfor så ophidset? Fordi jeg er Julius Müller fra Berlin. Alt i uld og trikotage. Ah, model Hercules. I et. Med lufthuller, men til at klappe foran. Men på livets lange vej, skuffelserne melder sig. Lærer os beskedenhed, smil og vær glad og ven. Livet er nu engang så, alle vi det lærer må. Come.